Det er vel ok at kalde sin veninde sådan, du er vel lidt luderagtig, når det er, at hun virkelig sådan har opført sig sådan til en fest og sådan, altså, det synes jeg, det er. Hvis nu, at en dreng og en pige måske har været sammen et stykke tid, og så at hun ikke gider ham længere, så kan det være, at drengen han bliver sur på hende og kalder hende billig sov og luder og sådan noget der. Men altså, jeg synes, det er fint nok sådan at tænke det sådan, men jeg synes bare ikke, man skal sige det. Hvis man nu kan sige, at der er en pige, der har været rigtig, rigtig billig, virkelig billig, har knaldet med 3 drenge på en aften eller noget i den stil, og en af dem var sin venindes ekskæreste eller kæreste eller et eller andet, så vil jeg sige, så er det fair nok, hvis den pige, der blev såret, kaldte hende for billig. Jeg tror også luder. Jeg oplever ikke folk, der kysser med 3. Så er det i hvert fald en historie, de har fundet på. Det kan være en rygte. Hvis man virkelig virker billig, og sådan virkelig går meget nedringede trøjer, eller sådan virkelig tager virkelig meget sminke på, eller sådan noget, og man så virkelig gør sig næsten, så tror jeg godt, man kan være lidt... Så tror jeg, at der er større chance for, at man bliver kaldt luder, end hvis man bare er sådan helt normal, har en helt normale trøjer på og sådan noget. Hvis hun går i sådan noget forkert tøj, og har sådan noget sådan trøje, der går op forbi navlen, og har navlepiercinger og alt muligt, det vil jeg også synes er sådan lidt billigt. Når man er virkelig vred og ked af det og såret, så kan det accepteres. Men hvis det er, at man går rundt og bruger det hele tiden, og bruger det mod en, som ikke har gjort en noget, så vil jeg sige, så var det ondt. Altså, der er jo ikke rigtig nogen drenge, som er billige. Og sådan, jeg synes mere, at... Nu kan det også være, fordi jeg selv er en pige, men jeg synes mere, at man dømmer pigerne, end man sådan dømmer drenge. Det er faktisk lidt underligt, fordi at pige, så virker hun billig, men dreng så virker han sådan lidt som en helt nærmest. Og det kan jeg ikke se, hvorfor. Det kan også blive kaldt en player eller sådan noget. Og det er heller ikke lige det mest positive at blive kaldt, i hvert fald ikke i min verden.